Udrulningen af det nye signalsystem ERTMS er stadig i gang herovre i Jylland. Og senest er strækningen mellem Aarhus og Aalborg taget i brug med det nye signalsystem. Nu går Banedanmark så i gang med at elektrificere strækningen mellem Aarhus og Aalborg. Det betyder, at i 2025, der vil Aarhus Hovedbanegård være en kæmpe flaskehals, når sporene her de skal sænkes for at få plads til køreledningerne inden under hallen. Vi vender tilbage til Aarhus Hovedbanegård. Lad os starte med at se, hvad der er sket med jernbanen nord for Aarhus. Randers var den første station, der gennemgik en større ombygning i forbindelse med opgraderingen af banen. Ombygningen fandt sted i 2018. Men i 2024 fandt de fleste stationsombygninger sted. Blandt andet Langå Station, hvor spor 1 blev lavet om som blindspor, og spor 2 og 4 som gennemkørende, hvor hastigheden blev hævet til 180 km/t. Aalborg fik også en opgradering. Aalborg Lufthavn kunne også tage spor 2 i brug, nu hvor det nye signalsystem også er udrullet her, så sporskiftet kunne tages i brug. Med udrulningen af det nye signalsystem betød det også et farvel til IC4 nord for Aarhus, da disse tog ikke er udstyret med det nye signalsystem. Ibrugtagningen af ERTMS betød også et farvel til de fysiske signaler, som blev slukket den 26. juli 2024. Også de forskellige kommandoposter på strækningen er nu fortid. Blandt andet Skørping, som havde åbent hus i forbindelse med Jernbanemuseets tur med MY 1135 til Aalborg den 22. april 2023. Der var indøvet. Du har hatten på. Ja. Gider du at dreje den derover af? Sådan, nej, du skal lige rykke den lidt ud. Pas på, det er arbejdsskadet heroppe, det er seneskade helt lidt ud, og så drejer du. Det er ikke engang sjovt, det er faktisk alvor. Og så helt over, og så ind igen. Prøv at se, så kommer det grønt lys til lyntoget. Ja, det er til Hobro, jo. Nej, han kommer fra Hobro af, og så skal han til Aalborg. Ja, Aalborg. Så, han har kun indkørsel nu. Nå, jeg bor faktisk i Hobro, jo. Okay, men vi skal have ham videre. Du skal nødt til at stille ham ud også. Her, så rykker vi den ud, og så deroppe af. Eller mod, ja, og så den anden, sådan helt over. Helt over. Sådan. Så prøv at se. Så blev det udkørsel, og der blev gennemkørsel derhenne. Så har du stillet et signal. I det vi har stillet det her, så har linealen, det er anlægets computer. Den har flyttet sig en lille smule, så meget at det her, det var signalhåndtagen, det var det, vi lavede signal med, det var de gule. De røde, det er vores sporskifter, vi kan dreje med dem. Men det kan jeg ikke nu. Den er låst mekanisk derinde. Du kan se, der sidder sådan en lille dug, der går ned i den der Så det er sikkerheden i det. Jeg kan ikke dreje noget, når jeg har lavet min gennemkørsel der. Det nye signalsystem har heldigvis kommet lidt godt med sig. Blandt andet er hastigheden hævet fra 120 km/t til forskellige hastigheder mellem 150 og 200 på strækningen mellem Hobro og Aalborg. Det har gjort, at fra K25-køreplanen forkortes rejsetiden for lyntogene med 8 til 9 minutter mellem Aalborg og Aarhus. Elektrificeringen af strækningen er nu også startet, og her ved Viby Jylland, hvor MY 1135 passerer den 22. april 2023, var der sat master op til elektrificeringen.
Det gamle signalsystem samt mangel på ATC var en forhindring for at kunne køre flere tog, og satte også en begrænsning på maks 120 km/t nord for Hobro. Dette forhindrede dog ikke veterantog i at køre her. Desværre kommer der nu til at gå mange år, måske aldrig, før MY 1135 igen kommer til Aalborg. Strækningen til Aalborg blev den 6. oktober 2024 taget i brug med ERTMS. Og dette signalsystem har MY 1135 desværre ikke. Limfjordsbanen regner dog stadig med at kunne køre veterantog, da der kun skal foretages rangering på Aalborg station. Dette kræver en områderangerleder, og dette har klubben heldigvis. Men deres ture vil fremover kun køre til Aalborg Østhavn, da der nu er ERTMS til både Aalborg Lufthavn og Skørping, som de tidligere kørte deres juletog til. Hvis vi snakker om udrulningen af det nye signalsystem ERTMS her på Sjælland, så er der faktisk ikke sket noget siden april 2023, da den nye bane mellem København og Ringsted fik det taget i brug. Her til Holbæk skulle der have været et nyt signalsystem i 2021. Det blev så udskudt til 2024, og nu er det så igen udskudt på ubestemt tid. Til gengæld så kan strømmen nu tændes her på køreledningerne her i Holbæk, men 4 år skulle der gå, fra den første fundament blev sat i jorden, til at strømmen nu kan tændes her i Holbæk. Da strækningen mellem Roskilde og Holbæk blev opgraderet til en dobbeltsporet strækning i 2014, blev blandt andet broerne forberedt til elektrificering. For at der kunne komme eltog til Holbæk, krævede det en immunisering af de fysiske signaler. Men i 2019 blev immuniseringen droppet, da det vil være for dyrt, og det nye digitale signalsystem ERTMS allerede snart var på vej jo. Men som bekendt blev signalsystemet gang på gang forsinket. Derfor valgte Banedanmark at elektrificere strækningen i 2020, men først kunne tages i brug, når ERTMS blev sat i drift, hvilket på det tidspunkt var forventet i 2024. Nu er signalsystemet endnu en gang forsinket til at blive udrullet til nye strækninger på Sjælland. Mens det er Thales, der står for udrulningen af ERTMS vest for Storebælt, så er det Alstom, der står for udrulningen af systemet på Sjælland. Alstom er i øvrigt det samme firma, som skal levere de nye IC5-tog til DSB. DSB kan ikke vente længere med at indsætte eltog til Holbæk, og rygterne går også på, at Banedanmark mister deres tilskud fra EU, hvis ikke køreledningsanlægget tages i brug inden udgangen af 2024. Så nu blev de gamle signaler alligevel immuniseret, og i weekenden den 23. og 24. november 2024 fandt de sidste testkørsler sted mellem Roskilde og Holbæk.
Om mandagen den 25. november blev belastningen testet med 3 IR4-togsæt. Ombord var også ansatte fra DSB og Bane Danmark inviteret med til Holbæk. IR4-togene skal også snart have nogle destinationsskilte til Holbæk, nu hvor de efter køreplansskiftet i december også skal køre her. Men også Næstved skal på destinationsskiltene i K25. Så lad os lige se, hvad den nye køreplan for 2025 kan byde på. Togene på Lille Syd vil nu kun køre mellem Næstved og Østerport, men forlænges til Helsingør i myldretiden. Holbæk-togene og Næstved-togene via Roskilde vil tilsammen køre fast hvert kvarter mellem Roskilde og Helsingør. Alle disse tog vil blive kørt af både dobbeltdækkere og IR4. Da IC4 ikke har det nye signalsystem, bliver der færre og færre strækninger, disse tog kan køre på. Derfor skal Esbjerg Intercity-togene og Intercity-togene mellem Østerport og Fredericia bytte strækninger på Sjælland. Fredericia-IC'erne kommer til at køre via Roskilde, da der ikke er det nye signalsystem her, og derfor kan IC4 indsættes her. Esbjerg-togene vil så køre via Køge Nord, og da strækningen mellem Lunderskov og Esbjerg får ERTMS senere i 2025, så passer det fint med at have et tog hele vejen, der kan køre på det nye signalsystem. Og netop fordi, at strækningen Lunderskov til Esbjerg får nyt signalsystem, så kan regionaltoget mellem Aarhus og Esbjerg heller ikke køre her, da det køres af IC4. Derfor forkortes regionaltoget til at køre mellem Aarhus og Fredericia. Til Esbjerg oprettes i stedet et nyt intercity-togsystem mellem Aalborg og Esbjerg, som vil standse ved alle stationer mellem Fredericia og Esbjerg. Det er også dette togsystem, som kunderne skal skifte til i Fredericia, hvis man rejser med intercity-tog mellem København og Aalborg. I K25 vil næsten alle intercity-tog fra København via Roskilde have endestation i Fredericia. Dette er jo på grund af indsættelsen af IC4, som ikke kan køre på det nye signalsystem nord for Aarhus. Og da Aarhus Hovedbanegård skal ombygges i det meste af 2025, vil der ikke være plads til at have endestation i Aarhus. Derfor vil der være togskifte i Fredericia i hele 2025. Som sagt, så skal Aarhus Hovedbanegård ombygges i 2025. Der har været meget diskussioner om, hvordan der kunne være plads til køreledningerne under broens bro. Bane Danmark ville have revet broen ned, men heldigvis har man fundet en løsning, hvor man altså sænker sporene. Men det betyder altså også, at der vil være reduceret drift her på Aarhus Hovedbanegård, hvor altså DSB og Go Kollektiv skal deles om de 2 spor, der vil være til rådighed i 2025. Fra den 30. marts og resten af 2025 vil der kun være 2 ud af 6 perronspor til rådighed. Det betyder, at Go Kollektiv fjerner et tog i timen mellem Aarhus og Langå. Hos DSB fjerner man Lyn Plus-togene i 2025. Og regionaltogene får Skanderborg som endestation i hverdagene uden for myldretiden. Ombygningen af Aarhus Hovedbanegård indebærer også en ændring af sporlayoutet, forlængelse af perronerne og etablering af et nyt spor 8. I 2026 installeres det nye signalsystem, og i 2027 bliver Aarhus elektrificeret, hvis alt går efter planen.
I 2025 kan Aarhus Hovedbanegård fejre 100 år. Og til den tid, der håber jeg, at stationen er klar med både nyt signalsystem, elektrificering og selvfølgelig nye tog. Indtil da, der vil jeg altså sige tak fordi I så med. Husk at give et like og abonnere på kanalen, og se gerne flere af mine videoer her på Kennys Film. Og husk at trykke på den lille klokke, så du får en notifikation om, når der kommer en ny film her på Kennys Film. Mit navn er Kenny Cardiosam. Hej!